Du undrer dig måske over, hvad jeg laver her. Hæng på, det skal nok give mening. Jeg sidder med en burger, fordi bacheloruddannede arkitekter bliver spist af med en timeløn, som de knap kan få en burgermenu for. Og nogle får slet ikke betaling for deres arbejde. Det er ikke godt nok. Du er bacheloruddannet. Du fortjener en ordentlig løn. Det kan forbundet arkitekter og designer hjælpe dig med.